og velkommen, eller god formiddag. Mit navn det er Brian Lykke Jørgensen. Jeg er formand for teknisk udvalg i Gribskov Kommune. Kan alle sammen, og velkommen her til Grøn Lørdag i Gilleleje. Traditionen tro vil jeg begynde med at rette en stor tak til alle jer frivillige og grønne foreninger. I står bag et stort og imponerende program, som vi oplever i dag. Uden jer, så var der ingen Grøn Lørdag. Så tusind tak for jeres indsats gennem den sidste uges tid. Grøn Lørdag markerer også afslutningen på Grøn Uge. En uge, hvor vores børnehavebørn og de yngste skolebørn har været ude og opleve naturen på egen krop. De har været kreative med kunst, været i skoven, været ved stranden, undersøgt dyr, planter, både med hænderne og gennem et kamera. De har bevæget sig rundt, også med grøn transport, til fods og med tog. Kort sagt, de har været nysgerrige, undersøgende og fulde af oplevelser. Vi har fået mange begejstrede tilbagemeldinger fra alle, og det virker jo til, at I gør det rigtig, rigtig godt derude. Så endnu en gang, tusind tak til alle jer, som har bidraget til Grøn Uge 2026. I dag der er det så børnenes mulighed for at invitere resten af familien med her. Mor, far, søskende, bedsteforældre og sammen opleve noget af det, som de selv har været med til i løbet af den sidste uge. Og der er masser at kastes over her i Gilleleje. Blandt andet kan man klappe lam, ponyer, kigge på fugle ved havnen, opleve solen gennem en kikkert, gå på opdagelse i havets små dyr. Man kan se røre smage på vildt, snitte og bage pandebrød over bål, lære om bier og smage på honning. Og der er bestemt også noget for jer med interesse for naturen og miljøet omkring os. Her kan I få inspiration til nye vandreture i det smukke Nordsjælland. Få et indblik i, hvordan vi trygt laver godt drikkevand. Møde livredningstjenesten, som hver dag arbejder for, at vi trygt kan bade på vores strande bag os. Det er med andre ord noget for både store og små. Og sikke et fantastisk program, I har stablet på benene her. Det synes jeg, I skal være stolte af. Det er jeg og resten af Gribskov Kommunes byråd i hvert fald. Med andre ord, så vil jeg ønske alle en rigtig god grøn lørdag, og lad os så give en stor hånd til alle jer frivillige, som gør dagen mulig. Tusind tak. Så har vi også lige noget praktisk. Så Annie, jeg vil overlade ordet til dig.